Altså, skal den lave pølser? Hvad er dit rigtige navn? Undskyld, det var lige hende fast. Dabfast. Hej, jeg hedder Max. Jeg er en 14-årig transkønnet dreng, og det her er 6 ting, kun transkønnet kender. Det er, fordi jeg er transkønnet. Nå, okay, så er du transkønnet? Ja. Hvad er det så dernede? Ej, okay. Så typisk. Dem kan jeg jo ikke bruge. Altså, skal du lave pølser? Nej, jeg kan bare bedst lide at være derinde. Hej drenge, velkommen til. Hvis I bruger hjælp, så er I bare til, så har vi fået en masse gode drengeting hernede bagerst. Kigger bare. Drenger dig. Hej! Det er min ven Max. Hej Max, hyggeligt. Hej. Hvad er dit rigtige navn? Max. Nej, altså sådan, du ved, dit rigtige navn. Det er Max. Nå, men, jeg mener det, du hed, sådan, du ved, inden du skiftede. Hvad er det, der foregår? Åh nej, hvordan smider jeg mit bind ud? Bro, har du lige åbnet en pose chips? Det er next level. Yes, to cola. Værsgo. Tak. Ja, og så... undskyld, det var lige hende først. Ham først. Hej. Hvad kan jeg hjælpe med? I det mindste rettede han det. En cola, tak. En cola. Værsgo. Hej. Hvis du synes, det var sjovt, og du godt kunne tænke dig at se meget mere omkring det at være transkønnet, eller det at være i tvivl om sit køn, så har jeg så samlet en masse fede facts om det inde på DRTV, så hop da lige derind.